Hej og velkommen i min kolonihave. Jeg er ved at plante krukker selv, og det er med de her fede ting fra Jampost, så det tænker jeg, at det vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan jeg gør. Det jeg har her, det er noget vækstlær, og det er rigtig godt at bruge i krukker, fordi det holder på vandet i krukken. Vi ved alle sammen, når vi har med krukker at gøre, at det er virkelig det med vandingen, der kan være en udfordring. Her der har jeg noget planteskolejord, og det er lavet af komposteret hestegødning, og det er lavet af Bagnum. Og så er der mere lær i, som altså holder rigtig godt på vandet. I det her jord, der er der gødning nok til, ja, i hvert fald 3-4 måneder. Så det er jo næsten hele sommeren. Det gør det, at jeg lige dækker bunden af krukken med vækstlæret, fordi så har man sikret, at der er fugt i bunden af krukken. Så kommer lidt jord i, og så er vi klar til at plante. Så kommer jeg selvfølgelig jord omkring planten i krukken. Jeg elsker krukker i haven. De giver en rigtig god stemning af sol og sommer. Og så kan man flytte rundt på dem og skabe jamen, stemninger og farver og frodighed i haven. Nu er planten dækket. Så er det faktisk bare tilbage at vande og nyde sin krukke. Ha' en god dag i haven. Vi ses.